følgesygdomme, man ser hos psoriasispatienter, det kan overordnet inddeles i tre kasser. Der er hjertekarsygdommene, det her under forhøjet blodtryk, der er forhøjet kolesterol, og der er diabetes eller sukkersyge. Og man skal jo også være opmærksom på, at man ikke kommer til at veje for meget. Men det kan jo være svært, når det er sådan, at man har ondt hver gang, at man bevæger sig. Så derfor er det godt, at man for eksempel træner i vand. Og så er der depression, angst og nedsat selvværd, som man også ser i undersøgelser hos de her patienter. Jo mere omtale det har fået, jo mere bevidst bliver jeg også omkring, at jeg skal være opmærksom på, at jeg kan få sukkersyge, hvis ikke jeg passer på i min dagligdag. Modsat psoriasis, som jo er synligt tilgængelig på huden, så kan det være sværere at stille diagnosen for højt blodtryk, og til dels også sukkersyge og for højt kolesteroltal. Og for nogle patienter også at erkende, at man har en depression. Om man vil kalde det en del af sygdommen, eller man vil kalde det en følgesygdom, det er nok et spørgsmål om ord. Gigtsygdommen fylder noget, når det gør ondt, hvis ikke jeg bliver smertedækket rigtigt. Vi har jo godt kendt sammenhængen mellem hudpsoriasis og psoriasis i leden, altså psoriasisgigt, igennem mange år. De fleste læger, og det gælder bestemt også de praktiserende læger, er jo meget omhyggelige med at være opdateret på den nyeste viden. Jeg gør noget for at forebygge det ved, at jeg prøver på at bevæge mig så godt jeg kan med en kronisk sygdom som psoriasisgigt, og jeg tænker over, hvad det er, jeg spiser. Og blandt andet er der kommet nogle kliniske retningslinjer fra Sundhedsstyrelsen, som også gør opmærksom på den her øget forekomst af følgesygdommen. Det er, at man er optimalt behandlet, at man har en god dialog med sin specialist, og at man sørger for, at sygdommen ikke kommer til at fylde. Det er vigtigt, at jeg har nogle ting, jeg skal gøre i løbet af dagen, så jeg får bevæget mig.